Jeg hedder Johanne Louise Schmidt, og jeg spiller Caroline Madsen i lydforestillingen Vidt i druknet. Og Caroline, hun er en af de lokale kvinder, som mister sin mand. Det, jeg synes, der er meget smukt, det er, at man får den her fornemmelse af de her tavse ledere, som kvinderne er. Hvor at mændene er dem, der sådan ligesom tager væk og har sådan en eller anden fortælling omkring sig, at de sådan er heltene, der drager ud. Men dem, der egentlig står tilbage, det er kvinderne, der ligesom får det hele til at løbe rundt. Så det er det, man skal gøre. Og så det er det, man skal gøre. Og så det er det, man skal gøre. Og så det er det, man skal gøre. Altså mit udstyr, det hele. Det kunne have været.